min anbefaling til en god sommerlæsebog, det er Pernilla Eriksens serie om Erlagruppen. Det er, den ene her hedder Jeg finder dig, og den anden hedder Sporene vi efterlader. Sporene vi efterlader sig den første, den handler om en politikvinde, der hedder Liv, som bliver suspenderet fra sit job på grund af en intern undersøgelse, hvorefter at hun bliver engageret i en privat gruppe, hvor hun skal være med til at finde de grønne linjemænd, som har begået en masse voldtægter, og efterfølgende bliver sagerne mere og mere dramatiske. I den her gruppe er det fire personer og fire meget forskellige personer, og udover den her enormt spændende handling, som bogen den har, som jeg ikke vil fortælle så meget om, fordi så spoiler jeg enormt meget fra den næste bog, der befinder der sig en enormt smuk kærlighedshistorie. Så Pernille Eriksen har på en eller anden måde formået at skabe sig en ekstremt spændende historie, kombineret med en af de smukkeste kærlighedshistorier, jeg nogensinde har læst. Jeg er fuldstændig forelsket i de her bøger, og jeg var så heldig at få lov at møde Pernilla i marts måned, da der var krimimesse i Danmark, og jeg kan kun sige, at hun er en lige så spændende person i virkeligheden. Hun er feminist, og det går igennem i hendes bøger, og hun tager nogle enormt spændende sager op og nogle enormt spændende emner, som vi kan gøre glæde af at læse i dag. Så jeg synes, du skal give dig i kast med Pernillas bøger, og på fredag så kommer der en ny, og jeg kan ikke vente, så jeg må selvfølgelig læse den på svensk. God læsning!